Stærk, Stig, igen! Nemlig! Godt, Stefan! Helt modsat. Det er sgu okay, Steffen. Det er mega dumt. Væk! Offside. Der er ingenting. Anslut! Kan du på?
Das geht nach die Schule. Godt kom tilbage, Korsmin. Tremen, vi spiller med. Ja! Ja! Sådan. Det er en god bold derude. Tilbage, Rolf, du spiller. Nej, udfordrer. Mathias, det er en barn.